Alle sammen, og velkommen til en ny episode af vores, eller min Minecraft Let's Play. Jeg kan ikke huske, hvad nummer det er, og det er sgu lidt nedenover. Nå, fuck det. Jeg har lige set, at jeg havde sådan lidt meget læder til nogle bøger, og jeg har også tre. Og så var det, jeg tænkte, at vi måske kunne gå ud for at finde nogle sukkerrør, sådan, så vi kunne sådan sætte dem der. Fordi det ja, yeah. Det er jo godt at kunne enchant i tidligt, eller hvad fanden man siger. Jeg var vant til, at jeg har armor og alt muligt, fordi jeg har været inde og spille på The Cool Gamer server. Ja, der er i hvert fald noget søværk her, så man ikke, at der er noget tæt på eller et eller andet. Det skal jeg kunne se. Nej, men der er i hvert fald et rigtig flot. Ja, jeg ved sgu ikke, hvad det er. Jeg tror, det er bjerg eller sådan noget med hul i. Hui. Jeg kan rigtig godt lide det vand i den her texture pack, faktisk. Det er meget, meget flot. Det kunne du godt lide at være noget her. Syg strand alligevel. Fuck, det ser fedt ud. Oh nej, det er nat. Let's get the fuck home. Oh, shit. Ja. Yeah. Lad os... Utroligt, vi kunne undgå at se det. Var det fordi, det var bag... Er det der et får? Utroligt, vi kunne undgå at se det der, siden at, at det sådan var lige ved siden af os. Jeg tror, det var fordi, det var om bag træet. Nå, ja, men det skal i hvert fald hjem og plantet, og så skal vi også lige sove, fordi at... kom nu. Det kan jeg godt lide. Bum, bum, og bum, bum, bum. Sådan der. Åh, oh shit. Kiggede i knik-knik. Årh, oh, man kan få kigget af det. Okay, vi skal have fundet på noget tagværk her, imens at det her shit ham, det gror. Okay. Jeg tænker bare, at vi bruger det her sten og træ til at sådan bygge med. Så nu skal vi gøre lidt ligesom i koordinatsystem, I ved, med at med at mødes på den her måde. Sådan der. Et koordinatsystem, what the fuck. Jeg synes godt, det kan minde lidt om et koordinatsystem, det der med, at man skal... Fuck nu det, ikke også? Okay. Og så har vi så... det her. Det her træ her. Skulle sikkert have været det her, men det gør vi sgu ikke, fordi det har vi ikke nok til. Og jeg er faktisk også meget, meget glad, samtidig med at jeg er sur, eller ikke sur, nervøs i dag, fordi på mandag, der skal jeg på noget, der hedder brobygning. Det kender I garanteret til, hvis det er sådan, at... hvis det er sådan, I... går i... Det ved jeg sgu ikke. Men I gør det godt. I kender det godt, hvis det er sådan... ja, hvis I er... lidt gamle i jeres alder. Hvis I sådan... Damn. Hvis I sådan i noget med 85 eller sådan noget, så kender I sgu ikke til det. Fordi det havde I ikke dengang. Men ja, men jeg vil fortælle, hvad der er, jeg skal på. Jeg skal på, altså grunden til, at jeg tog tømmer, det var fordi, at min storebror, han går på tømmer, og så kunne jeg bare tage med ham ting. Jeg tænkte, fuck, genial, Mikkel. Men så er der sådan noget med, at han har eksamenpis, så det skal han ikke alligevel. Og det er bare mega nødvendigt hård.
Men den anden ting, det er meget fedt, der skal jeg have noget, der hedder medieproduktion. Det var faktisk meningen, jeg var på Gaming College, men så fandt jeg ud af, at det var gymnasium, så jeg tænkte, fuck, det var noget pisse, svært pis. Så håber jeg har faktisk klar. Så det var jeg bange for, at jeg ikke fattede en skid af, hvad det var, fordi at... Så jeg tog medieproduktion i stedet for. Og det er sådan noget med, hvor du skal lave internetside design og sådan noget. Og alt sådan noget flyverlige løjer der. Og du skal også bruge Photoshop og sådan noget. Sådan noget med at lave billeder og sådan noget ting. Det synes jeg lyder pisse fedt. Så jeg tror, det er sådan noget med billeder eller en fotograf pisse jeg vil, når det er sådan, jeg bliver voksen. Ja. Så det, jeg håber i hvert fald, at det er noget, som at der vil blive ved med at være i min, hvad kalder man sådan noget? Jeg håber, det bliver ved med at være i sådan inde i min mave, at det er det, jeg gerne vil, fordi at jeg synes, det er pisse fedt. Det er bare det, jeg er nervøs over, det er turen derhen. Jeg er ikke særlig glad for sådan nogle busture og sådan noget. Jeg er bange for, at jeg ikke kan finde rundt, altså for vild og sådan nogle ting. Det kan jeg klare tanken over. Fuck, nå der. Men inderst inde, så ved jeg jo egentlig godt, at det skal nok gå jo. Der er hele, nærmest hele Danmark skal det jo. Udover dem, som ikke har, hvad skal man sige, dem, som ikke kan komme i skole jo. Det er der meget få børn, der ikke kan. Det skal jeg ikke kunne sige, det ved jeg ikke noget. Jeg er ikke nogen økse. Og jeg kan bare huske det her. Og forresten, grunden til, at jeg har bygget så meget på huset den sidste gang, det var fordi, at det gik helt amok. Så jeg bruger et nyt program lige nu, det er noget, der hedder Shadowplay. Så ja. Det er noget med, hvad det hedder? GeForce. Hvad fanden var det nu, jeg skulle? Nå jo, en axe. Der skal faktisk kun bruge to sticks, jo, så det er lidt mærkeligt, at jeg begynder at tage tre og alt muligt. Grunden til, at jeg har så mange hakker, det er fordi, det var faktisk for meningen, at jeg skulle lave en økse på et tidspunkt. Og så kommer jeg bare til at lave økser. Det var ikke særlig smart. Grunden til, at jeg har lavet så mange stiger, det er fordi, at det i tilfælde af, at vi måske skal højere op eller et eller andet. Jeg tænker, at det her, det også kunne være gulvet. Og så tænker jeg, at måske vi kunne bygge videre op, hvis vi står og videre. Men jeg tror faktisk, at der også skal være sten sådan her. Sådan så, at ja. Så 1, 2, 3. Vi kan begynde at lave formen af det, men jeg tror ikke, vi sådan bygger det hele. Altså, og når jeg siger form, så mener jeg sådan, du ved, bare stenene kun. Og nu har jeg fucking allerede glemt, hvor meget det var. Så skal vi have bare sten rundt om her. Hvorfor er det så langsomt? Nå, det er fordi, jeg plejer at have diamant inde på den der fucking server. Ja, det er langt siden, jeg har spillet herindfra. Så det... Lad os bare lige hukke hele vejen rundt. Hoi! Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal sige hoi hver gang, at jeg hopper. Hoi! Okay, hoi. Dobbelt hoi. Yes. Hov. Jeg skal til at hugge stigerne. Og fuck det. Det gør ikke noget. Jeg håber i hvert fald ikke, det gør. Er det okay? Det er dejligt. Det her, det kommer til at tage lidt tid. Hui! Hui! Ja. Jo. Og som sagt, hvis I gerne vil være med for den her Let's Play, så skal I jo lige huske at like den, fordi så kan jeg se, at Horses Forse, de vil gerne være.
Og nu kommer jeg til at tænke på den der... det der ham der Heino fra Pølle for Snav hele tiden siger det der, når han tager telefonen. Snav slår om der er penge lort, og det er Heino. Det lyder pisse fedt. Jeg skal også finde på et eller andet at sige sådan... husk at like, så... så... yeah. Jeg tror bare, jeg holder min kæft. yes. Så skal vi sådan set bare lige bygge rundt om her. Grund til, at jeg måske lyder lidt træt i stemmen, det skulle måske godt have sagt lidt tidligere. Men grund til, at jeg lyder lidt træt i stemmen, så er det fordi, at, at jeg er træt. Men der er kun én skoledag tilbage, så er der weekend. Og det betyder video weekend. What the fuck? Fed weekend. Nu kommer der også nogle vinduer og alt muligt pis. Altså noget design pis, det venter vi med. Flæk pis. Og jeg ved godt, at stierne måske kommer til at gå op af sådan en væg på den måde, men det. Det er ligegyldigt. Men vi ses næste gang. Næste gang der begynder vi småt at bygge overetage og sådan nogle ting. Så der håber jeg, vi kigger med. Og what the fuck, jeg har ikke engang nogen dør på. Vi kan lige slutte af med at lave en dør. Så vi ses alle sammen. Husk at like den, hvis I gerne vil se mere. Så vi ses alle sammen. Kan have det godt. Hej hej.